jeg er Balu i forestillingen Jungle Story. Jeg er danser og danser i Jungle Story. Ja. Og vi spiller også alle mulige andre roller. Rimelig mange, faktisk. Abe, ulve. Tiger. Spiller jeg ikke sådan? Jo. Det gør jeg. Og I kører over historien fra Junglebogen, hvor vi så danser til og ligesom uddyber alle sangene igennem vores krop. Så vi prøver ligesom at synge med kroppen, på samme tid med, at Big Bang spiller. Det er jo en slags karakterarbejde, fysisk karakterarbejde. Det er jo faktisk lidt nogle roller, vi har. Vi glæder os rigtig meget. Vi har jo snart premiere, og lige nu er vi blevet færdige med prøve. Jeg skal landsbypige. Ja, det skal du ikke sige. Du skal ikke sige det? Nej, det må du gerne sige. Hallo? De skal da vide, at det er mig, der er landsbypige. Altså, ja. Det er nu en plads med det, ja.